vi taget en tur på Øresund. Jeg var lige ved at sige, det var sensommer. Det vil jeg ønske, det var. Jeg vil nærmere kalde det efterår. Vi er i slutningen af september, og det er rigtig dejligt vejr. Det er lige på bagkanten af sæson for makraler. Det er det, vi gerne vil fange. Makraler, det er jo sådan en sensommerfisk. Men det er en relativt lang sæson, så det skulle nok kunne lade sig gøre her i sidste september måned. Man kan jo fiske makraler på mange forskellige måder. Sådan den mest traditionelt kendte måde, det er nok en pirkestang som denne her med pirkehjul. Pirkestangen, den kender man jo ved, at den er relativt kort og tyk og kraftig. Den er ikke beregnet til at kaste med. Den er beregnet til at sænke et eller andet avn, i det her tilfælde en pirk, lodret ned gennem vandet. Ovenover pirken, der hænger der så sådan nogle ophænger her. Det her, det er et forfang, som er specielt beregnet til makraler. Så når man fisker med det her, så er det den tunge pirk, som trækker grædet ned mod bunden, og som også har chancen for at fange en torsk måske. Ovenover pirken, der kommer så de små ophænger, som typisk er dem, man fanger makralerne på. Man kan også få dem her i en lidt mindre udgave, og så kalder man det et sildeforfang i stedet for makralforfang, og så er det jo altså sild, man primært fanger på ophængerne. Og Søren, som sidder heromme bagved mig, har rækket en lidt lettere fiskestang op med noget mading på, med nogle små sildestykker. Vi har nogle små rester af gamle sild fra en tidligere fisketur. Dem har vi Søren skåret sådan nogle filer af, som vi strimler ud i endnu mindre stykker og sætter på nogle trækroge. Og så ovenover trækrogen er der et lod. Trækker vi den efter båden lige så stille, så den her sildefilet, den ligger sådan her og blafrer i vandet. Det kan makralerne altså næsten ikke stå for. De elsker at gufle sådan nogle her i sig. Så det tror jeg er vores bedste chance i dag. Nogle gange rammer man en stime, og så kan man vælte makralerne op i båden. Men her sidst på sæsonen, der tror jeg ikke, vi kommer til at vælte makralerne op i båden i store mængder. Så det er nok det her, der er vores bedste chance. Men nu får vi se. Når man fisker på den her måde, så leder man efter fiskene, som vi i hvert fald kalder det. Og det vil sige, at vi sejler rundt og kigger på ekkoloddet, som er her foran mig, og holder øje med, hvor stimerne er henne. De her fisk, makralerne og også sildene, de svømmer i stimer, altså i flokke, i store klumper sammen. Men sådan nogle klumper, de bevæger sig altså også rundt, så finder man sådan en stime, så skal man være hurtig. Har man rigtig godt fiskeri et kort øjeblik, og så kan den være væk. Så når man har fisket lidt, fisken er væk, så starter man motoren og sejler lige en lille smule igen, indtil man endnu en gang finder en stime, man kan fiske på. Er der noget, der rykker? Jeg synes, stangen lige bukket sammen. Ja, ja. Spændende. Der er bid. Ah, fedt. Fedt. Og det er jo den gode fiskestang, fordi det er det meget lette grej. Med sildestrimlen på. Så nu må vi se. Ja, der er noget, der trækker dernede i hvert fald, ja, det er helt sikkert. Jeg har sådan en der tæller, hvor dybt nede blylodet er. Det er i omkring 10 meters dybde. 8-10 meters dybde, makralen har bidt. Nu skal vi bare have den op til overfladen. Der kommer den. Ja, der kommer fint dyr dernede, må jeg lige se en gang. Kommer her. Der var den. Ej, hvor er det dejlig fisk, hva'? Og se lige en gang. Den bagerste krog, den sidder lige i munden der. Den sidder godt fast. Må jeg lige se den tæt på en gang? Jeg kan se mønstret her, Jonas. Den er godt nok bare utrolig smuk, hva'? Ups.
Og her var det, der lokkede den. En lille sildestrøm, der har stået nede i strømmen og blafret der. Og lokkede den til hug. Det kunne simpelthen ikke modstå. Det kunne den ikke stå for. Altså sådan to små kroge i forlængelse af hinanden. Ja. Den er flot. Fedt. Kan du se gællerne hernede, Jonas? Prøv at kigge det der. Du kan kigge ned og se det der helt specielle gitter, den har nede i gællerne. Som holder maden inde i munden, så den ikke ryger ud igen. Ud igen, når først den er gået i saksen. Det er ret vildt, man kan ligge så stille herude. Der plejer at være en rivende strøm herude, ikke? Det er jo faktisk meget. Hvad så, Jonas? Jamen, det er stadigvæk. Der er tunge fisk på min line hernede nu. Jeg håber, man kan fornemme det, hvordan det trækker. Men det er stadigvæk, jeg er ret sikker på, at det er sild. Så er der en makrel på derovre. Det kan man tydeligt se. Øj. Ja. Så tager vi lige de her to liner op hurtigt. Og det er jo altså den der lille strimmel med sild, som de godt kan lide. Sådan. Prøver vi lige at se. Der er ingen tvivl om, der er makrel der. Ah, nu kan jeg se den dernede. Nu prøver vi at se. Men det er jo altså en brav fighter, vil jeg sige. Hvor er den så? Ej, hvor den svømmer. Ah. Flot fisk. Virkelig flot fisk. Ej, var den fin, hva' Søren? Ja, rigtig fin. Ja. Mega flot makrel. Det var godt, det kunne lykkes. Det er jo altså det, som eller noget af det, som er både frustrerende og fascinerende ved at fiske. At man kan stå, der sker ingenting, og ingenting og ingenting. Ja. Og så lige et øjeblik efter, så er der bare en vild aktivitet. Det er simpelthen så dejligt. Se lige, hvor flot makrelen er her. Det er jo simpelthen en torpedo, der er som skabt til at svømme. Og svømme, det gør makrellen hele tiden. Hvis den holder pause, falder den til bunds, for den har ikke nogen svømmeblære. Men det gør den ikke. Den svømmer og svømmer. Man kigger på halen her, kan man også se den her todelte hale, som jo er præcis samme hale, som man ser på en tun. Og det er også præcis samme kropsbygning, den har. Noget, jeg godt kunne tænke mig at vise dig, Jonas, det er de her gæller, som makrelen har. Ja. Den er jo et rovfisk, men den har også nogle af de kendetegn, som man kender fra en fisk, der filtrerer vandet, for eksempel en sild. Den har, hvis jeg lige kan helst åbne munden her. Ja, prøv lige at filme helt tæt på. Så har den sådan nogle gællegitterstave. Og hvis du måske kan kigge ned der, er noget, vi faktisk kan se øjeblik. At den gylper et eller andet op. Noget halvfordøjet mad. Men hernede kan man i hvert fald se gællegitterstaven. Det er ikke den del af gælderen, der fanger ilten, men det er den, der holder maden tilbage i munden, så den ikke passerer ud igennem gælderen og går tabt. Sildene har det også meget tydeligt. Det er jo sådan en mærkelig dobbelt måde, den søger føde på, fordi den har det der gællegitterstave, som silden også har.
Og sildene, de lever jo primært af små ting, som de filtrerer ud af vandet, men, men makrallerne her, de spiser altså også, altså fanger stort bytte. Det må man sige. Vi har jo fanget makraller herude med, sådan nogle store tobis i maven. Og de er altså ikke fanget i gældegitterstavene herinde. De er bare slugt i en mundfuld. Prøv lige at komme tæt på her, Jonas, så kan man måske være heldig at se den her dobbeltfunktion, ja, gælderne har. Meget tydeligt. Vi prøver at se engang. Vi kan filme det. Den røde del her, det er jo der, hvor ilten kommer ind i gælderne. De røde farve her, det fortæller os, at der er masser af blod, og den røde farve fortæller os, at det er frisk blod. Og det er her, ilten kommer fra vandet og ind i fiskens krop. Hjertet sidder så lige bagved her og pumper den gode ilt rundt i kroppen. Men til den anden side ser gælderne anderledes ud. Der er de her gældegitterstave, som altså er sådan et, har den funktion at filtrere organismer fra vandet. Makrallen, det er jo altså en sæsonfisk, ligesom hornfisken, som vi også har kigget på at fange. Det betyder, at den ikke lever i Danmark hele året rundt. Den er her i sensommeren. Men resten af året, der lever de her makraller i, nogle af dem lever i Nordsøen. Og nogle af makrallerne lever i Atlanterhavet vest for Irland. Så det er sådan en gæst, et spændende, intenst fiskeri, man får en gang om året, hvor der er masser af makraller, så forsvinder de helt væk, indtil der er gået et år igen. Så nu har Søren lige lagt den op her, så tror jeg, vi prøver at lave et lynhurtigt kig ind i fisken. Ja, jeg tænker lige, vi kigger ind i den. Og lige helt kort. Og det, der jo egentlig måske er sjovest her nu, det er jo ikke en dissektion, vi er i gang med, men det er jo bare lige at se, hvad den har spist, måske. En ting, der er særligt for makrallen, som skiller den ud fra mange af de andre fisk, som svømmer oppe i vandet, det er, at den ikke har nogen svømmeblære. Den her pose med luft, som mange af de frit svømmende fisk har, til at hjælpe sig med at flyde i vandet og være vægtløs i forhold til vandet. Men makrallen, den har ikke nogen svømmeblære. Her kan du se, Jonas, noget den til gengæld har. Den har et rigtig fint hjerte, der ligger heroppe, lige bagved ved gællerne. Og det er jo det, der er ansvarligt for at pumpe den iltrige blod rundt til alle organerne i kroppen. Prøv lige at kigge en gang her. Her har vi alle organerne samlet i et hele her. Hvis vi lige trækker lidt her, så kan vi nemlig lige hurtigt finde ud af, hvad der er hoved og hale i den. Det, der er her i hvert fald, det er hele grunden til, at makrallen kommer her ind i Øresund. Det er for at gyde. Og det her er en hund, der er klar til at lægge sine æg. Det her er de to rovnposer, kan man sige. Det er rovnen, der er her. Der er en stor, flot lever, og der er en mavesæk og nogle tarme. Vi kan se, om vi er heldige måske at kunne erkende, hvad den har spist. Vi kan i hvert fald skære hul på mavesækken. Der kommer sådan noget lidt udefineret noget ud, som også var i munden på den, og det er altså nogle halvfordøjet rester af et eller andet byttedyr, men jeg kan ikke sådan lige umiddelbart se, hvad det er. Så den har ikke sådan lige fået noget i maven for nylig. Det var måske også derfor, den lå så frist af den her sildestrimmel, der stod og vippede med halen. Det var ikke den store tobis den her gang. Nej, det var det ikke. Ej, der er vi altså ude. Og så er vi her. Der var en rigtig basse. Ja, så var det godt. Ja, så var det godt. Yes. Kom så, Elias. Op med den. Op med den, du. Der er ikke. Nu skal I huske at passe på jeres kammerater. Elias, du skal passe på dine kammerater. Ikke også? Du skal passe på dine kammerater, Elias. Søren kommer og hjælper dig nu. Sådan der, det var flot.